Velkommen til Sund TV, som i dag skal handle om magneter til smerte. Mit navn er Heidi Rishøj, og jeg er en af sundhedskonsulenterne inde på vores hjemmeside nytomsundhed.dk. Jeg har læst meget mere omkring, hvordan du kan undgå smerte og hvordan du kan have en god livsstil for at forebygge sygdom. Magnetteknologien i dag. Det er jo sådan, at vi er omgivet af et magnetisk felt. Det er det, der gør, at vi egentlig har det, som vi har det. Det lyder måske lidt underligt, men for eksempel er det sådan, at når man sender folk ud i rummet, så har de faktisk en dragt, der er fyldt med magneter, for at den minder om den magnetisme, som jorden giver til folk. Man opdagede det, fordi man sendte en ud i rummet, der simpelthen blev meget syg, da den kom tilbage. Det man kaldte space sickness i gamle dage. Og det fandt man ud af, at det var magneterne, der simpelthen ikke var nok af. Og ved at man så påvirker magneterne i dragten, når de skal ud, gør, at de så har alle cellerne til at stå på den rette måde i kroppen. For meget længe siden fandt man faktisk ud af, at man kunne bruge de her magneter helsemæssigt. Man fandt ud af, at der var noget, der hed lodden jern, som også kaldes jernsten, som faktisk er et biprodukt fra vulkanudbrud, og de er helt naturligt magnetiske. Og det hjalp og lindrede en hel masse ubehageligheder i kroppen. Og det forlyder sig faktisk sådan, at Kleopatra bar disse her magneter. Hvad sker der så i kroppen? Ja, enhver skade eller sygdom producerer faktisk syre. Syre er nogle molekyler, som har brug for et eller flere elektroner for at forblive neutrale. Når det er sådan, at der opstår en smerte i kroppen, så er den forårsaget af en skade. Og et af de kemikalier, som faktisk sendes hen til det skadede sted, er antioxidanter. Antioxidanter er molekyler, og de kan faktisk donere de her elektroner, sådan at det forbliver neutralt. Og så er det, at man ikke får den samme smerte længere. Men når det er sådan, at man tilfører magneter til de her steder eller de her områder, hvor man har smerterne, ja, så bliver syren faktisk neutraliseret, fordi at magneterne simpelthen trækker alle de antioxidanter, som forefindes i kroppen i forvejen, hen til det skadede område, og på den måde så mindskes smerterne. Du kan måske undre dig lidt over, at magneter de kan hjælpe mod smerter. Men det er jo sådan, at den fysiske lov, den siger jo, at jorden faktisk har det her magnetfelt, som vi er omgivet af. Og noget af det, der isolerer os fra det her magnetfelt, er blandt andet beton. Det vil sige, når du bor inde i storbyerne, så er du omgivet af meget beton. Du sætter dig måske ud i din bil, og du kører. Du er måske indenfor hele tiden. Ja, på den måde, der isolerer du dig selv rigtig meget for at komme væk fra det her magnetfelt, som du faktisk har behov for at skabe en balance. I Asien er der udført over 8.000 forskellige videnskabelige undersøgelser, der både omfatter effektiviteten, men også sikkerheden af magneter. Og faktisk er det sådan, at den bedste ikke-medicinske forklaring på, hvorfor at magneterne virker, er, at selvom det ikke er synligt helende for kroppen, jamen så påfører de stadigvæk kroppen nogle omgivelser, som går ind og katalyserer kroppens naturlige helingsmekanismer. Alle de her undersøgelser er jo helt fantastiske, da de kan gå ind og påvirke din sundhed uden bivirkninger. Og når magneterne viser, at det faktisk går ind og hjælper på smerter og på, at du kan få det bedre i din krop, så er det måske værd at prøve. De magnetiske teknologier, som jeg nævner her i dag, ja, de er jo blevet brugt af mange mennesker for at mindske symptomer. For eksempel på at forbedre en søvn, eller for at mindske smerte. Og i det hele taget for, at man kan præstere mere, også når man dyrker sport. Men der er jo så et men i det her. Det er, at de produkter, som du køber, som for eksempel har noget magnetisme i sig, de skal ikke gå ud over det, som er naturligt i forhold til jordens magnetfelt. Fordi det kender man, at hvis det er sådan, at man er et sted eller bor et sted, hvor det er sådan, der er et spændingsfelt med magnetisme, så kommer det ud over det, der er naturligt for kroppen og kan håndtere. Og så kan man tværtimod blive syg af det. Så det handler om at få noget, der balancerer kroppen. Og det gør man ved at købe noget, som ikke går ud over, ikke har en styrke, en gavs, der går ud over det naturlige fra jordens magnetfelt. Et af de områder, hvor magneterne har vist sig at være ret effektiv, er ved diabetikere. En af de komplikationer, som diabetikere har, er nervesmerter.
Og der er en undersøgelse, der er blevet lavet, hvor 400 testpersoner har været med. Og det har vist sig, at smerterne har aftaget, og nogle smerter helt har forsvundet ved, at de har brugt magneter. Her der snakker vi om i denne undersøgelse nogle magnetsåler, de havde nede i deres sko, som de så gik med hele tiden. Det var alt, hvad jeg kunne nå at fortælle i det her afsnit om Sund TV. Hvis du har lyst til at høre mere eller læse mere, så har vi en masse spændende artikler inde på vores hjemmeside nytomsundhed.dk. Blandt andet kan du gå lidt i dybden med noget af magnetismen, og der er meget andet, du også kan læse derinde. Vi ses!